Velkommen til dette første videobånd, som er Ny Tids indgang til en mere direkte kontakt til medlemmerne, hvorend de befinder sig. Sømændenes Forbund har siden sin stiftelse udgivet medlemsbladet Ny Tid, og kun i meget svære perioder, hvor Sømændenes Forbund har været økonomisk trængt, har Ny Tid været den manglende informationskilde til de søfarende. Ny Tid har beskrevet de problemstillinger og opgaver, som de søfarende og Sømændenes Forbund har stået overfor. Ja, det er ligefrem nedfældet i forbundets lov, at vi skal udgive et medlemsblad, og i dag sendes Ny Tid på udgivelsesdagen, dels til besætningerne ombord i skibene, og dels til medlemmerne på deres private adresser. På den måde har forbundet ønsket at sikre, at alle medlemmer havde kendskab til de opgaver, vi står overfor. Udviklingen går stærkt i disse tider. Teknologien har holdt sit indtog, ikke mindst i handelsflåden, men også på informationssiden har mulighederne skiftet karakter. Næsten alle skibe har i dag video ombord, og vi har vurderet, at tiden var inde til at gøre brug af den moderne teknologi, således at oplysninger, der ellers ville fremkomme på skrift i Ny Tid, i fremtiden vil kunne viderebringes på video. Og til sidst er der nogle ganske sjældne optagelser af et skib, der bliver sænket for egen hånd. Ny Tid-redaktionen viser, som de første tror vi nok, i Danmark det legendariske skib Nelladans sidste rejse.